Kom, så skal med. Den fløj op. Det er fordi, at... Nej. Den flyder op og ned. Bare løfte computeren. Ej, hvor er det nice. Kom nu. Ja, Ja, det er det kedeligt. Jeg tror også, det er noget om størrelsen. Er det nok? Det er perfekt. Det er jo overdrevet der nu. Okay, det er nu lykkes med en af os at få den til at ligge i overfladen. Den er så nu sunket. Men I kan se den stå og hoppe lidt. Ja. Okay. Kan det er magi. Der, ikke? Altså. Nej, Johannes udlægger vores video. Gør sådan. Det er ikke bare rykke bordet. Så. Okay. Nu får jeg 2 op. Får du 2 op? Ja. Det er magi, ikke? Nu sender jeg magi igennem. Ja, den virker ikke så godt lige nu. De nu, hvad se, der var den op. Jeg tryller. Se, nu kommer den op. Nu kommer den store op. Okay, skal vi lige sige noget om noget... Skal vi lige se? Hvis du bare holder stille, ikke? Densitet, tyngdekraft og opdrift. Se, der kom den op igen. Jeg kan ordentligt trylle. Kan vi sige noget om det? Kuldioxiden skaber opdrift, fordi luftboblerne ser opad, og så skyder den med op. Og så tyngdekraften får den til at ryge ned igen. Vil du have siddet på den ned på igen, Ulrik? Sure. Og hvad med densitet? Rosinen har så en højere densitet, fordi de synker ned, men den er ikke særlig meget højere, fordi de kan ryge op igen med kuldioxid. Så tror jeg, rimelig meget, vi har været inde på de emner, har vi ikke? Jo. Super. Tak for denne gang, Linda. Det var skide hyggeligt. Hej hej.